Hvad så, champ? Så klarede vi den igen. Sidste sekund. Alle er i panik. Men hvem bevarede roen? Det gjorde vi, ikke? Kvartalsrapport. Bang! 250 sider afsted. Ja, når de lige er printet, ikke? Og pakket. Ja, selvfølgelig. Ja, det er fedt. Hvad synes du om min kommentar til foråret? Havde du kommentar? Ja, jeg har sendt den til dig. Men jeg har jo ikke fået noget. Åh, jo. Så kan du bare se her, mister. Åh, okay. Det ligger her. Send dem til dig. 2 sekunder. Bum, mister. Der er den. Værsgo. Pis godt arbejde. Og ved du hvad? Det er weekend. Ikke? Man er værd med at være hele aftenen, ikke? Og ved du hvad? Det er weekend, ikke? Man er værd med at være hele aftenen, ikke? Og hjem til konen, ikke? Fredagsslik.